kommunen. KB Film er nu tilbage på Strandpromenaden for at se, hvor vidt de nu er kommet med Strandpromenaden på Sønderborg Havn. Det stykke I ser her er statens ejendom. Statens ejendommer hører til Sønderborg Slot. Renovering af dette stykke står ikke under Sønderborg Kommunes. Hænder. Jeg har ingen tidshorisont på, hvor lang tid staten er om at renovere deres stykke. Lad os gå hen og se, hvorvidt kommunen er kommet med deres stykke af strandpromenaden. Vi er nu kommet ned til det stykke af strandpromenaden, der tilhører Sønderborg Kommune. Vi vil nu vise jer fra ishusen og hen til Vikingeklubben, hvor langt de nu er kommet. På en våd lørdag ved strandpromenaden.
Sønderborg Havn forventer højvande en gang i løbet af aftenen og natten. KB Film rapporterer lige nu fra havnen. Alle medier er på plads til højvandet. Sønderborg Havnekontor. Her hvor vi står nu, kan man godt mærke vandet er højere end normalt. Det gynger godt i plankerne.
er det ved at blive godt oversvømmet. I hvert fald kommer vandet i gave. Ja, og det er her vandet, det kommer op. Nu er han vist på TV. Vandet skulper op mellem børnene. Der var jeg for meget. Så er gaderne godt ved at blive fyldt op.
Klokken er nu 20:49. Det er godt nok oversvømmelse på havnen i Sønderborg. Her er sådan en gammel stormflodspæl. Og her ses en mere. På samme bygning. Så er vi tilbage på havnen igen dagen efter nattens stormflod på havnen i Sønderborg. Klokken 13:35 den 5. januar. Havnen ser nu normal ud igen. Så skal der pumpes vand ud af husene på havnen. Hele Søndertorv var oversvømt i nat. Beredskabet er fortsat i gang med at hjælpe folk med vandmasserne efter stormfloden. Havnen er fortsat spærret af i begge retninger. Vandstanden i havnen er ikke helt faldet på normal endnu. Herved Alsundtrappen, som den kaldes, mangler vi fortsat at få vandet væk fra det sidste trin. Det er fortsat under vandet.